We are with Martin Martensen. He's an artist and he did a piece about today. Today's he react on something that he felt like expressing about. Jamen, det tog udgangspunkt i Grønland og den undergrund, som vi tror, der befinder sig en masse mineraler nede under. Det kan være olie, det kan være guld, det kan være så meget. Men der har været en lang debat mellem Danmark og Grønland, hvem der egentlig har ret til Grønlands undergrund, fordi vi har givet dem bloktilskud. Og så tænkte jeg, at det kunne være sjovt at sige, hvad nu hvis Danmark, mens vi er ved at bygge det her, lige pludselig fandt noget guld selv? Ja. Og Grønland så kommer og krævede det. Ja. Hvad vil danskerne sige til det? Hvem har ret til den danske undergrund? Hvis Danmark har ret til den grønlandske undergrund, har Grønland så ikke også ret til den danske undergrund? Also, we need Danish people. My time is limited. Yeah, but it's good. We need busy people because it's about busy world and it's about the news. We are here because museums are boring and then here we can put things in landscape. You want to be part of the debate? We have a debate about Greenland. Come. Martin Martensen is an artist and we are doing an installation about the news, what's happening in Greenland. So he will explain you. Jeg har lavet et projekt her, fordi der har været den her debat i flere år, hvem der har retten til Grønlands undergrund. Og så tænker jeg nu, hvad nu hvis Danmark lige pludselig fandt guld, mens man var gang med at bygge her. Vil Grønland så kunne gøre krav på en andel af det, lige så vel som Danmark kunne gøre krav på en andel af Grønlands undergrund? Det er et meget klogt spørgsmål, synes jeg. Det er, altså, du har fat i nogle guldkorn der. I bogstaveligste forstand? Nå, vi vil nok være afvisende over for det, fordi vi har boet her i 10.000 år, og vi mener, at det, der hører til Danmark og vores undergrund, og ligeledes også med vores olie i Vesterhavet, at det er noget, der tilhører os og ikke andre. Det er vigtigt. Jeg tænker. Hvis det er en del af rigsfællesskabet, så skal de jo selvfølgelig også have glæde af, hvis lige pludselig der dukker en masse guld op. Det er da klart. Men hvordan vil du tro, at Danmark vil stille sig til det? Lige så protektionistisk som alle andre lande. We have supported the Greenland population for hundreds of years. So, men principper er et, og et andet er, når der pludselig kommer penge imellem, så har principperne jo med at ændre sig til at blive grådighed. Ikke? Sådan er det. Når der er penge på bordet, så er det noget andet. Ikke? Og der er penge på bordet? Det er, hvis der dukker guld op, så er der jo penge, og så kan principperne jo rettes ind efter tegnebogen. Det bliver de jo nu om dagen. Ja.